hedder Daniel Nicolas Roskvist. Jeg bor i Skæving, en lille by ude for Hillerød. Det er en hyggelig lille by. Jeg går på Bindernes Efterskole og har gået, og det er mit andet år, jeg går der nu. Jeg glæder mig til at opleve alle de ting, der skal ske på det her projekt. Allerede bare første dag har været noget helt nyt. Vi har åbnet os så meget over for hinanden, og det har været en fed oplevelse. Det har været meget, meget specielt at møde nogle nye mennesker fra hele Danmark. Og det ligger så lidt langt væk, men jeg synes, det har været turen værd. Og jeg glæder mig virkelig meget til Albanien og ikke mindst til Langeland. Og hvis du vil se, hvordan det går for mig og mit hold, så kan du enten købe bogen eller se dokumentarfilmen.